grækerne faktisk i et eller andet omfang, som ikke kan gøre redde for, giftede sig selv med deres halvsøskende. Det var jo altid tilladt. I Athen skulle, hvis man havde fælles far, og i Sparta, hvis man havde fælles mor, eller også var det ikke så meget, hvis man havde valgt. Men sådan var det altså der. Nå, det andet materiale, det jeg kan måske synes at være interessant også. Men det der materiale, der virkelig rykker og er interessant og helt unikt, det er det persiske. I faglitteraturen det her, der snakkes der også af til om perserne. François Ricci, som har skrevet en bog, der hedder Morten og de to søstre, som den der fik os op på mærket oprindeligt. Hun siger i en fodnote et andet sted i starten af bogen, ja, men hun ved godt, der er noget med grækerne og store ægypterne og perserne. Men, siger hun så, det ægyptiske materiale, det gælder kun for forskellige sociale segmenter, og den formulering er hvilket vås. Og det persiske materiale, det er 600 år senere, kildematerialet er 600 år senere end det, som det angiveligt handler om, og derfor er det kan ikke bruges. Og det er rigtigt, men det er kun et andet materiale, der var 600 år senere end de fænomener, som materialet påstås at handle om, så vil det ikke kunne bruges, i hvert fald ikke tillægges nogen større vægt. Men det er heller ikke. Det passer simpelthen. Det er nemlig sådan, at vi har fra Persien et fuldstændig ufatteligt interessant materiale, som ovenikøbet er samtidig med det, som det handler om. I Persien hersker der fra omkring år 550, altså kort før perserkrigen med krigen til perserne, grækerne før årtiden, kommer der en religion ind, som hedder, vi taler om en gud, der hedder Zarathustra, også kaldet Zoroastra. Zoroastra er den græske betegnelse for drejning af Zarathustra. Så vi kan ikke tale om Zarathustra-religionen eller Zoroastra-religionen. Det er sådan set samme sag. Den er attesteret i de ældste græske persiske dynastier, nemlig Achæmeniderne. Det er dem, som perserne slås mod. Det er det, hvor vi har konger, der bærer navnet Darius, Xerxes og hvad det nu er, som hedder. Så er der nogle mellemliggende dynastier, som vi kan springe op og falde ned på her, hvor religionen også er attesteret, men vi ved ikke så meget om det. Og så kommer vi endelig ind i den periode, som begynder i 224 og slutter i 651, da araberne erobrer Persien, som man kalder Sassanidetiden, efter det dynasti, der er Sassanidedynastiet. Og i Sassanidedynastiet har man under det her har man en meget, meget stærk stat, som man havde i Achæmeniderne. Og her kan man sige, at statens og kirkens institutioner forener sig til at skabe et konglomerat, som bygger nogle meget, meget stærke institutioner op, og ikke mindst en utrolig interessant og mærkværdig familielovgivning, som er kernen i det persiske samfund. For nu at tage hovedpunkterne først, i undersatsanliderne og den form for Zarathustra-religion, der er det ikke bare sådan, at incest praktiseres, men det er den officielle ideologi, der opmuntres til det. Og her er det ikke bare ægteskab mellem bror og søster, det er også mellem forældre og børn. Og det er ovenikøbet, at der er en rangordning mellem de ting her, således at mor-søn-ægteskab er finere end far-datter-ægteskab, og begge de to går forud for et bror-søster-ægteskab. Og hvad vil det så sige, at det er finere? Det vil sige, at det er mere frelsebringende. Så hele pointen er, at samfundets sociale struktur, herunder altså også familiestrukturen og fællesskabsstrukturen, er indskrevet i det religiøse liv. Alle arbejder med, samfundets forskellige institutioner er udformet således, at de tjener til, at verden kan fortsætte på den måde, som sassanidederne mere den bør fortsætte. At familien kan, den enkelte menneskes familie, den enkelte mandsfamilie først og fremmest, lever videre. Man kan således, at hans søn kan udføre de nødvendige ofre til kulten af ham og hans afdøde far for evigt. At livet i det hele taget fortsætter. Med andre ord, med finere mener jeg, at der er tale om et frelse. Man arbejder med sin egen frelse. Her er ikke tale om nogen form for protestantisk Gud alene råder og noget. Nej, mennesket arbejder med på sin egen frelse. Og det kan det gøre på en lang forskellige måder. Men blandt disse måder,
når de diskuterer sin religiøse litteratur, er den vigtigste, det er at praktisere incest. Det er det aller, aller vigtigste, det er det bedste menneske kan gøre for at arbejde med sin egen frelse. Så det var så hovedbredt. Nu skal jeg lige sige lidt om, hvad det materiale, der danner baggrund for det. Det er for det første nogle tekster, juridiske tekster. Det er ikke sådan, at vi har en, en familielovgivning. Det ville jo være herligt, hvis vi havde en ægteskabslov, ikke? Af 533, hvor der står, at hvis man gifter sig på den her måde, så kan det gøre sådan og sådan og sådan og sådan. Det har vi ikke. Men vi har noget, der er lige så godt, og vi skal være endnu bedre. Men vi har en arvelovgivning. Fordi arvelovgivningen, den skal jo tage stilling til alle de komplikationer, der opstår, når familien nu bygges op på den måde, som jeg her skitserer. En mand siger for eksempel, jeg testamenterer det der halsbånd her til min kone, og så den her ring og den her perle eller hvad, til min datter. Men, siger han så, hvis jeg nu gifter mig med min datter på et senere tidspunkt, og så er jeg nødt til at lave det om, fordi så gælder der jo andre regler her. Og hvis vi får børn sammen, siger han så i næste åndedrag, og så modificerer han reglen en gang til arvelovgivning. Så i første omgang, så er det sådan. Hvis han gifter sig med datteren, så får han nogle andre konsekvenser. Hvis han med datteren får børn, så får han nogle tredje konsekvenser. Og hvis han yderligere gifter sig med sit barnbarn, hvilket også kan forekomme, så kommer der nogle yderligere konsekvenser. Med andre ord, vi har en relativt omfattende arvelovgivning, som indirekte, altså, den tager det fuldstændig for givet, at selvfølgelig kan man gifte sig på den måde. Ja. Så den skal bare være trådende ud, hvad er konsekvenserne ud af de her ægteskaber. Og det er faktisk en uhyre interessant dokument at se det der. Fordi det der forsøger man jo at tage højde for, som vi er en anden lovgivning, for de komplikationer, som en sådan familiestruktur kan føre til. Det er virkelig, når man ser det første gang og er uforberedt, så er det hørt det til en mere vilde ende af, hvad man kan forvente sig om den slags ting. Så findes der derudover en kommentarlitteratur. Der er 3-4 store tekster, der er tale om her, og flere mindre tekster, som diskuterer alle disse fænomener. Også deres oprindelse, deres konsekvenser og lignende ting. Og det er blandt andet i denne kommentarlitteratur, at man finder møder den der rangordning af, hvad der anses, hvad der er finest. Og også en række begrundelser for at praktisere det her, og endelig også en masse udmærkede betragtninger om, som kaster nogle skæve sideblik ind over den fænomener her. Der er en række analogier, man kunne kalde det eugenisk karakter, hvor man altså, og siden mennesket overhovedet tæmmede dyr, eller sluttede sig til dyr, så har man jo forsøgt at lave krydsninger af dyr, avle dyr, avle på forskellige måder. Det vil sige, at man er fuldstændig klar på, hvad der sker, hvis man tager to dyr og lader dem parre sig med hinanden. Og det er typisk i den del af verden, der skal man som et eksempel på, at det ikke er særlig godt at gøre det. Der er et eksempel fra en par, en arabisk og en persisk heste. Der får man en eller anden kred, der ikke har den arabiske hest hurtighed og den persiske hest udholdenhed, og det er også en lille betragtning. Og det er klart, at værdidommen der er jo fuldstændig farvet af den kultur, hvor i de fremsættes. Men altså, jeg nævner det mest for at sige, at man skal reflektere også over den slags ting. Perserne er faktisk også meget opmærksom på, at omverdenen kan godt have det svært med deres forskellige praksis, og tekster forsøger også at tage højde for det, og finde frem til en begrundelse for, at man nu har den praksis. Det er klart, at den indre persiske begrundelse, deres egen begrundelse, den henviser selvfølgelig til grundlæggende skabelsesmyter. Der findes dialoger mellem religionsstifteren og skaberguden, som jo fortæller religionsstifteren, at man skal bare blæse på, hvad andre mennesker mener, fordi sådan og sådan og sådan. Han skabte selv verden.